Lovlig frej. Så kan vi godt gøre sådan her. 2, 3. Jo. Ja. Kan den så også hoppe ned igen? Skal den kunne lande i planen igen? Ja, hvis den skal hoppe som den her 1, 2, 3, 1, 2 for eksempel. Nej, det kan den ikke, fordi så lander den samme plan. Så skal du til landskabet, hvis den... Nå, okay. Yes. Men det er også mod venstre for ham. Ja, for ham. Han skal alligevel angribe mig, men du skal angribe hende. Ellers hvis de alle sammen angriber mig, og der er krig her, så står hun bare og nakker jer. Jeg fik sat sådan en kæmpe mur op, ikke? De her. Jeg kan simpelthen ikke komme hen til mine modstandere. Hvad er du gang i derovre? Jeg tror, han ser rødt. Jeg tror, jeg skal til at angribe mod venstre. Ups. Tag den, Agnes. Nå, Agnes, du... Nå, giver du op? Nej. Hvad? Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, så jeg tror bare, jeg må lade være. Okay. Denk bare. Ho. Prøv du at... Hvorfor rykker du ikke 2 sidste tur, da? Jeg har min grund. Fordi der stod den her, ikke? Så kunne jeg jo have taget en dronning i stedet for. Det havde da ikke været smart. Nå, Tristan. Skal der være en båd?